Sådan giver du feedback om Temu i appen hele vejen fra profilen til kvitteringen. En anmeldelse er 3 ting: dine stjerner, din kommentar og dit eget foto eller din video af varen. Du anmelder kun de varer, du selv har købt, og du kan altid gå tilbage og se dem, du allerede har skrevet om. Alt sker i appen. Start i din profil, hvor linjen med dine anmeldelser viser, hvor mange varer, der venter på dig. Tryk på linjen. Nu ligger dine køb i 2 faner, dem der er klar til anmeldelse, og dem du allerede har anmeldt. Ved hver vare sidder knappen, der åbner anmeldelsen. Vælg den vare, du vil skrive om, og tryk på den. Så giver du dine stjerner, skriver din kommentar i feltet og markerer, om størrelsen passer. Har du ikke lyst til at skrive selv, trykker du bare på et af de korte forslag, der ligger lige over feltet. Foto og video er valgfrit, men et billede fra din egen pakke viser varen præcis som den ser ud hjemme hos dig. Tryk send, og kvitteringen kommer med det samme på skærmen. Appen hopper selv videre til den næste vare, du kan anmelde. Vil du give flere anmeldelser, fortsætter du bare ned gennem listen, indtil den er tom. Så enkelt er det. Stjerner, ord og billeder, og din oplevelse hjælper den næste køber med at vælge rigtigt. Og fordi du alligevel er i appen, sætter du koden ind under kuponer og tilbud efter installationen. Rabatten lander i kurven af sig selv, 3% på første ordre, kun i 24 timer. Vores Temu rabatkode ligger i første kommentar, så nu kan du give feedback om Temu.